Velkommen til Unitels nye dashboard. Dashboardet er en komplet telefonløsning til jer. Her er et udpluk af de mange features. Gør dit dashboard personligt ved let at sammensætte de moduler og indstillinger, du har brug for i din hverdag. Du kan altid ændre dine valg senere. Vi har gjort det nemt for dig og samlet alle dine enheder et sted. Mobil, softphone, fastnet og Teams. Herfra ser du dine ind- og udgående kald. Omstil hurtigt til dine kollegaer, køer eller firmakontakter. I dit kømodul kan du blandt andet markere dine tabte opkald som håndteret. Under dit profilbillede finder du dine vigtigste indstillinger. Vælg din profilstatus, sæt dig i forstyr ikke og meld dig ind og ud af dine køer. Dashboardet har mange flere smarte features at byde på. Kontakt os og kom i gang med det samme. Tak fordi du så med.